det håb ønsker jeg alle et godt og glædeligt nytår. Gud bevarer Danmark. Det er nytår i Danmark, og dermed højsæson i kongehuset. På årets første fire dage skal hoffet afvikle fire store arrangementer. Nytårsdag. Det meste af Danmark sover endnu. På Amalienborg er alt, som det plejer, på årets første dag. Og så alligevel ikke. Dronningen er faldet og kommet til skade, så nytåret i år bliver noget anderledes. Jeg har brækket et ribben i julen, det var jo dumt. Ja, det er jo en dum situation at være i, men det var jo ikke noget alvorligt. Mens det øvrige Danmark slapper af oven på nytårsaften, har man indenfor i Christian den 7.'s palæ længe været i gang med at forberede aftens meget fornemme middagsselskab. I aften har vi Danmarks fineste middag, som vi kalder den, i vores hus. Det er repræsentanter fra det øverste embeder i Danmark, der er samlet sammen med dronningen og prinsen og resten af kongefamilien til middag. Det serveres fire retter mad med den gamle rosenborgvin som start til suppen som regel. Og så ellers prinsens rødvin og hvidvin og champagne til dessert. Om 6 timer ankommer gæsterne. Hoffurærassistent Kenneth Lysel Madsen er i gang med at ordne glaskortene. Ceremonimesteren laver en bordplan, som bliver godkendt af regentparret. Det fineste det er på langsiden og til den lille kredsen. Niels Bergstein, ja. Nu skal vi se, om vi kan finde ham. Han skulle gerne være her i... Der. Det er Palmarchef. Skibsredet Mads McKinney Møl. Kan vi se lidt? Kabinetssekretæren. Så skal vi så op i riddersalen og så placere kortene på glasset. Det er i navnet glaskort. Vi går... Højre op. Ja, prinsen, ja. Så har vi prinsesse Elisabeth. Elisabeth. Vi skal have prins Joachim. Statsministeren. Anders Fogh. Rasmussen. Thor Pedersen. I aften er det en ny regering, og der er jo nogle få, som har været her før. Bertel Haarder og Troels Hovmand har været her. Resten har ikke været her før. De vil nok føle det lidt svært til første gang. Det kunne jeg, kan man nok forvente, de gør. Men vi skal nok få dem præget til at rejse sig op alle sammen og hilse på dronningen. Hoffurærassistenten har også en anden, meget væsentlig opgave. Vi skal op og hente noget vin til nytårstaflet, det er altså Rosenborg-vinen. Og den stammer helt tilbage til 1599. Nå, du kan se. Ja, tak. Det er dejligt. Hvad skal vi sige? En halv time tid? Højst. Ja. Det ligger her de sidste 250 år på Rosenborg. Og i dag så skal vi ned og hente et par flasker til nytårstaflet. Og der er et lille forbrug på omkring 5 flasker om året. De er jo godt bevogtet, vores Rosenborg-vin med livgarden, vi har, og ved siden af kronjuvelerne. Så dem sker der i hvert fald ikke noget med. Den har lidt syrlig sur, selvom man ikke må sige, at en vin er sur, men den tangerer det i hvert fald. Ja, som I kan se, så er der er ikke det helt store bundfald. Thank you.
Snart er alt klar til nytårstaflet. Livgardens musikkorps har indtaget det grønne gemak, behørig på plads bag afskærmningen ind til riddersalen. Rosenborgvinen er klar, og jægerne Meyer og Jacobsen fungerer som mundskænke. Vi må lige se, om den er god, Meyer. Den ser flot ud, ikke? Den er klar. Den skal være god nok. Hvis de har noget at klage over, så er det ikke vores skyld. Skål. Godt nytår. Tak i måde. Nå, den er, som den plejer. Ja. Den er god nok. Den stammer faktisk tilbage fra Christian den 4. tid. Det er den slags vine, man benyttede sig af i gamle dage meget mere, end man gør nu, hvor man hvert år tapper af tønden, eller tønderne, og hælder frisk vin på, som så man kan sige, der er en kontinuitet i den væske, man får. Der var et enkelt år, hvor prinsen sagde, ja, det var den faktisk så uduligt, eller så sur, så den var ikke til at drikke mere. Så den blev taget af bordet. Den smager relativt ejendommeligt, men den smager nu for øvrigt bedre nu, end den gjorde for 30 år siden. Min mand tog lidt hånd i hanke med den. Nu er det jo så officielt, at man bruger den, fordi altså med sin gamle tradition, man bruger den. Så der er mange, der skal få nydelsen fremover. I år så sker der altså det, at dronningen, hvad vi jo ikke vidste, dengang vi planlagde aktiviteterne omkring nytåret, faldt på Marcellisborg og brækkede et par ribben. Så derfor skete der i år det, at dronningen kun var til stede ved kuren den 1. januar, altså der, hvor de siger godt nytår. Og så gik dronningen tilbage over kolonnaden til residenspalæet. Og så var det prinsen, som på dronningens vegne var vært ved middagen, og kronprinsen, der talte på dronningens vegne, udråbte en skål for Danmark, som dronningen ellers plejer at gøre. Danmarks fineste middag er i gang. I kælderen har kokkene travlt med at anrette porrerand med kammuslinger, jomfruhummer og ingefærsås. Soldater fra den kongelige livgarde hjælper til med at bære maden ind til tjenerne, der tilhører frimurerlogen. En fast tradition ved alle officielle arrangementer i kongehuset. Imens gør chefkok Tahashi Kondo og hans folk klar til næste ret. Indbagt dyrefilet med scorzonerødder, sorteret skovsvampe og trøffelsås. Så. Til og med min forældres tid. Den kur 1. januar, den faldt sted kl. 11 om morgenen. Og så mødtes man sidenhen til taffel om aftenen. Og der følte prinsen og jeg, at det måtte forenkles lidt. Så vi slog det sammen sådan, at i stedet for, at man har to begivenheder samme dag, så har man en begivenhed, som består i, at i stedet for, at man bare siger goddag til gæsterne, når de kommer, så har man kuren, og den fortsætter så i en almindelig festmiddag. Nytårstaflet. Som slutter med, at man drikker kaffe sammen, og så går folk hver til sit sådan et passende tidspunkt om aftenen. Så er det champagne til desserten. Så Blokskov, skal du være den sidste dag. Hofforia Kusk sørger for, at ingen af gæsterne mangler noget. Også desserten skal ind til tiden. Chokoladekage med te-sirup. Kom så. Til sidst kaffe og drinks. Og så er det nytårstaflet ved at være slut, år 2002. Det var det. Mens hofruer Kusk siger tak for hjælpen til frimurerne, forlader den kongelige familie med prinsesse Elisabeth
som de første festmiddagen. Du skal ikke sige okay. Det er amerikansk. Det er ikke dansk. Følg med prinsessen oppe. Nå, vi fortsætter. Godt nytår. Og da de kongelige er væk, må regeringen og de øvrige gæster gå ned til deres biler. Godt nytår. Tak for jer. God fornøjelse. Jo, tak. I skal få mig ind. Ja, det skal vi. Ja. Kom sammen der. Tak for jer. Jeg lige må have mødt dig. Godt nytår. Europa- og integrationsminister Bertel Haarder har lidt problemer med at finde sin ministerbil. Er det Europaministerens vogn? Nej, jeg synes ikke. Så har chaufføren snakket sig. Okay. Jo, det er ham. Og så er alle ministre på vej hjem. Tak for jer. Tidlig morgen den 2. januar på ridebanen ved Christiansborg Slot. Gardehusarregimentet og folkene i de kongelige stalle gør sig klar. Om 2 dage skal regentparret køre i karet gennem byen til den store nytårskur på Christiansborg Slot. Staldmester Leif Højser er nødt til at gennemføre en generalprøve for at være sikker på, at alt klapper, inden de kongelige kører i kareten. Gardehusarerne, kavalererne og kuskene skal alle sammen øve sig på turen fra Christiansborg til Amalienborg og tilbage igen. Kuskene kører ikke i den fornemme guldkaret, og ingen er iført deres fine galauniformer, men ellers ligner det den rigtige karettur med hofmarschallen til hest. Staldmesteren gør status efter generalprøven. Det er uhyggeligt at udmærke, at vi har en hest i firespandet, som skal skiftes ud, fordi den var nervøs og gik skævt. Men det er det, vi har generalprøven til at finde ud af, ikke? Der er dog lige et problem til. På Christiansborg Slot er der stillet stillads op omkring dronningeporten, som kuskene i prøvekareten havde svært ved at komme under. Nu er staldmesteren og hans folk nødt til at tage en tommestok til hjælp for at måle om den lidt højere kongelige guldkaret kan passere under stilladset. 2,40 meter. Jeg frygter, at der ikke er plads til guldkaretten på en ordentlig måde. Den er lidt højere. Den her, den er et stykke højere, ikke? Hvis kusken sidder højere, og så bliver der lavere fra. Det var galt nok derovre nu her, ikke? Staldmesteren har travlt. Ruten skal lægges om. Gardehusarerne skal ride i en anden opstilling, og det hele skal være klar om 2 dage. Vi laver lige en brainstorming på det, og så vender vi tilbage til, hvornår vi eventuelt kunne gøre det. januar morgen. Lille nytårskur skal til at gå i gang. Godmorgen, det her, og tak for i går. Folk tænker på, at det er en kur for at kurere et eller andet dårligdom. Eller man tænker måske, at det er på frier ben. Men det betyder, kur er et fransk ord i den her sammenhæng. Det betyder hof, og det vil simpelthen sige, at det er en hofmodtagelse. Der er en del små ændringer til instruksen, og det vil ceremonimesteren sige noget om. Værsgo. Det første, jeg vil sige, det er, at dronningen deltager i hele kuren, der foregår her i palæet i dag. Og dronningen så deltager ikke i kuren efter. Vi skal ned til diplomatkommandoen. Den 3. januar, der kommer om morgenen de to garderegimenter og ønsker
regentparet og kronprinsen godt nytår og en tak, hvor dronningen og prinsen og kronprinsen er inde hos Livgarden og hos Gardehusarerne, og så er man færdig med kuren på Amalienborg. Ja, men så fint. Tak for nu og ud på plads. Livgardens officerer er ankommet i militærbus. Uheldigvis har vinterkulden sat bussen i stå midt i kolonnaden, som officeren ellers skulle marchere igennem ind til dronningen. Den var rundt. Der er ikke noget strøm på, men vi fikser. Er vi gået i stykker? Er den kørt tør på strøm? Er den færdig? Er den færdig? Hendes Majestæt venter, så der må tages en rask beslutning. Så går vi ind ad hovedporten. I riddersalen, to salonger væk, er hoffotograf Claus Møller ved at gøre klar til en nervepirrende opgave. Gardehusarregimentets officerer skal fotograferes sammen med regentparret, og der er kun 4 minutter til at stille op i. Nu skal vi lige se. Vi skal lige stille op først. Det må ikke sætte jer endnu. Det at tage den slags billeder, det er en alvorlig sag for mig i hvert fald, fordi man får 4 minutter til at stille op i. Billederne skal være klar. Der er ingen, der bagefter siger, hvorfor ser billedet sådan ud, og han står forkert, og lyset ligger forkert. Når man har 4 minutter til at stille op i, så skal man være ganske sikker, og jeg håber, jeg er sikker. Nogle gange ligger jeg søvnløs derhjemme, men man må ligesom skyde det lidt fra sig. Der kræves, at man måske har en lille smule overblik en gang imellem, og kan lave nogle rimelig pæne billeder. Til sidst vil jeg ønske deres majestæt og deres kongelige højheder et lykkeligt nyt år. Godt nytår. Jeg takker chefen for Livgarden for de gode nytårsønsker og venlige ord. Og ved denne lejlighed vil jeg gerne også takke Livgardens officerskorps på vegne af Livgarden for den smukke indsats, der er blevet gjort i året, der gik. Jeg vil ønske et rigtig godt nytår for dem alle, ikke blot personligt, men især i deres gerning inden for og regimentet, og hvor de må blive sendt hen, og hvor de end måtte skulle løse opgaver. Et rigtig godt nytår. Så vil jeg gerne sige tak for blomsterne. Nu mangler kun billedet af gardehusarerne, og hoffotografen har travlt. Vi skal lige have det bagud. Det hele? Ja, bagud. Du skal en lille smule til den side. Ja, fint. Perfekt. Vi prøver lige at lave et her. Hoffotograf Claus Møller er næsten klar, og regentparret er på vej. Skal vi lige have et lille smil? Det er lidt alvorligt, det her. Og det sidste. Tak.
Ved Christiansborg Slot er staldmester Leif Højser i gang med generalprøve nummer 2. Han har lagt karetruten om og skal nu teste den nye opstilling af husarerne og se, hvordan pladsen er ved slottets kongeport. Det er koldt, men gaderne og vejene er jo pæne og i orden, så der er ingen problemer, hvad det angår i dag. Jeg tror og håber der altid, det går godt. Det er ikke andet, jeg kan sige. Indenfor på Christiansborg er ambassadører fra alverdens lande på vej til diplomat-nytårskur. Happy New Year. Happy New Year to you. De brækkede ribben har tvunget dronningen til at blive hjemme på Amalienborg. I stedet har prins Henrik og kronprins Frederik overtaget de officielle pligter. Ifølge de meget gamle bestemmelser, så gælder faktisk de regler, som gælder i hver familie. Og det vil sige, at når dronningen ikke er der, så er prinsen den fineste og går som far foran sin søn. Mange tager fejl eller blander sammen, fordi i selve funktionen som statsoverhoved, altså det, der har noget med politik eller at udfylde det, som grundloven siger, at kongen, dronningen skal gøre, der er kronprinsen tronfølger. Ceremonien foregår i riddersalen på Christiansborg. Doyennen, som er den ambassadør, der har været længst i Danmark, holder en kort tale for de kongelige. Prinsen stod til højre. Det var ham, der var vært. Og kronprinsen trådte frem lige der, hvor han svarer på talen. For der er det statsoverhovedet, der svarer. Og det er så ham, der gør det som tronfølger. Je remercie le doyen d'avoir gentiment exprimé ses vœux lors de la nouvelle année à Sa Majesté la Reine, ainsi que le prince consort de la part de... Det er noget af nyskabelsen, at vi samler hele det diplomatiske korps. Før var det doyenen, som overgav hele det diplomatiske korps hilsner. Nu har vi så gjort det, at vi samler dem alle sammen, så vi på den måde får lejlighed til at hilse på dem, i hvert fald en gang om året. Og det synes jeg virker, som om det fungerer meget godt. Det er også meget festligt. januar, og tid til kongehusets sidste og mest omfattende nytårsarrangement, Store Nytårskur. Tidlig om morgenen har staldmester Leif Højser sørget for at lune den 150 år gamle guldkaret med en varmeblæser. Så skal døren bare fyldes op med friske aviser, og så er den klar til de kongelige. Kan vi have det her? Ja, det skal det kunne. Det er det, der er beregnet til. Tak. Så døren falder af, det ved jeg ikke. Nej, det håber vi ikke. Vi er klar til at gå i porten, ja. Bing. Først stiger kronprins Frederik ombord, så følger prins Henrik. Dronningen har igen været tvunget til at melde afbud efter sit uheld. Turen går til Christiansborg, hvor 700-800 af samfundets spidser venter i rangorden på at ønske den kongelige familie et godt nytår. Kuren foregår på den måde, at de, der har en bestemt charge, en bestemt job inden for centraladministrationen, kan komme. De skal ikke inviteres. Det er lidt på samme måde, det fungerer lidt på samme måde som audienserne. Man bliver ikke inviteret, men denne begivenhed finder sted på det tidspunkt, hvis man kan og vil. Så er det der, man møder op. Ved kongeporten på Christiansborg Slot går alt, som staldmesteren havde håbet. Indenfor på slottet er hundreder af festklædte mennesker mødt op og blevet fordelt rundt om i gemakkerne. Ventetiden fordrives med snak, kaffe og småkager. Det er en hyggelig tradition, og det er jo også rigtigt, at man kommer op og aflægger sin respekt over for
de øverste i samfundet. Formanden for det udenrigspolitiske selskab, tidligere udenrigsminister Uffe Ellemann Jensen. Det er en festlig tradition, hvor man er med til at demonstrere, at man opretholder nogle af det danske samfunds piller, fundamenter. Tak for sidst. Og ansynligt så bliver der flere og flere, der kommer med. For det første skyldes det, at vi har et utroligt populært monarki, og at alle gerne vil ligesom sige godt nytår til dronningen, prinsen og kronprinsen. Prinsen og kronprinsen tager opstilling i tronsalen, hvor folk kommer ind i rangorden og ønsker godt nytår. Og i år tilføjer mange også ønsket om god bedring til dronningen. Man henholder sig til den rangfølge, som er beskrevet i hof- og statskalenderen, hvor man kan læse om, hvor man har sin placering. Og det kan være at læse på biblioteket. Det er en meget tung bog. Jeg vil ikke anbefale den til en natbordslæsning. Så starter vi igen. Folk kommer og bliver delt op og flyttet i grupper fra lokale til lokale, sådan at de når frem til tronsalen, hvor de kommer ind i hold og ønsker godt nytår. Man kan sige, hvorfor skal det være så stift? Men egentlig kan man sige, at etikette kan køres ned til et ganske enkelt, at der kan ikke komme mere end allerhøjst to mennesker gennem en dør samtidig. Og da man skal vinde ud af, hvem der skal gå først og hvem der skal gå sidst, så må man have en eller anden rækkefølge. Og den må hellere være helt præcis, for så er der ingen grund til at blive ærgerlig over, hvornår man kommer gennem døren. Det foregår i galler, og det vil sige, at det er i de flotte uniformer, og det er med fær, og det er med orden, og det ser godt ud, og det er festligt. Og det er jo også meget morsomt for prinsen og mig og for kronprinsen, at få lejlighed til at modtage folk på den måde. Ja. 730 officielle håndtryk senere er prinsen og kronprinsen næsten færdige. Kun karetturen tilbage til Amalienborg venter, og her kan de kongelige hænder nøjes med at vinke. Det tager hele formiddagen. Det lyder af mad, og det er mad, inden man er kommet i gang. Men når man er kommet i gang, så tænker man ikke mad over det. Så går det egentlig meget nemt. Skal du få en til?